Jeg vil gerne bevise den her regneregel med, at du har en eller anden funktion, og den differentiering, det er jo bare, hvad kan man sige, de andre led også differentieret. Så jeg vil gerne ende op med at have den her. Og jeg bruger min tretrinsregel, og til at starte med, der skal jeg jo opskrive et eller andet til udgangspunkt i, og den ser således ud. X minus x 0, x minus x 0. Godt. Nu kan jeg se, at px herover det er det samme som f af x plus g af x, så det kan jeg bare skrive. Godt. Det var mit første led, så der putter jeg lige en parentes ud. Så kan jeg se, at der står minus, og så har jeg til led px er 0, og den her, det er jo i princippet det samme som den der. Det eneste forskel er, at der står et 0, så det putter jeg bare ind her ved x'ens plads, så det kommer til at stå x 0 plus g af x 0. Så hernede, der bliver det bare ved med at stå x minus x 0. Godt. Det var der, hvor jeg skulle opskrive. Nu vil jeg gerne omforme den, og det gør jeg simpelthen ved, at jeg gerne vil have hævet den her minusparentes her. Men jeg skal den her parentes op, den er uændret, fordi at det er en positiv parentes, og der står i princippet bare et usynligt et-tal herindefra. Den kan jeg bare skrue op igen. f af x plus g af x minus, som står der, så ved jeg, at det er en minusparentes, det vil sige, at plus den i minusparentesen bliver til minus, fordi den er foretegn, som til at stå f af x 0 minus g af x 0. Og hernede der er det bare stadigvæk x minus x 0. Godt. Nu vil jeg gerne have samlet min f'er sammen og min g'er sammen. Så jeg starter med f'erne. f af x, og så kan jeg se, at der står minus f af x 0. Der står minus f af x 0. Og så kan jeg se, at foran der står der plus gx. Og der står der minus gx 0. Og hernede står der stadig bare x minus x 0. Godt. Nu vil jeg gerne bruge trin 3 i tretrinsreglen, nemlig at x går mod x 0. Men først der vil jeg gerne, hvad kan man sige, dele den her brøk op i to, så jeg får to brøker. Og den første kommer til at hedde, jeg deler den ligesom op her, så den første kommer til at hedde f af x minus f af x 0. Eller nævnerne er bare det samme, og jeg kan jo dele den op, fordi at den har samme nævner, x minus x 0. Og så står der et plus her, det skriver jeg bare igen, plus, og herover der er det bare gx minus gx 0. Gx minus gx 0. Og nævnerne er bare det samme. Godt. Nu vil jeg gerne have x til at gå mod x 0 i trin 3. Og jeg har den her, og den her, og den her. Ja. Som sagt, så vil jeg gerne have x til at gå mod x0. Og det skrives sådan her, at når f af x, men det skal så også gå mod f af x 0. Så den her, den kommer til at hedde f af x 0. Og det er plus, det bliver bare stående. Så er der plus. Og herover er det samme som f, det er bare med g i stedet for, der kommer til at stå g, f, g mærke til x0. Og alt det her, det er jo bare mit p mærke til x0. Og det er jo også det, jeg gerne vil vise op.